Jeg tror, der er en bil, der flyver efter mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nej, det er lige meget. Den er kørt. Ja, det er lige meget. Hvem er du? Hvad vil du mig? Gå væk! Hallo, gå nu væk! Sæt dig! Thank you.
forkert. Du bliver aldrig ligesom hende. Hvad fanden er det galt med dig? Jeg har ikke brug for dig mere.